Får du en torskæm fra din lokale fiskehandler, så er det meget vigtigt at tjekke friskhedstegnene på den. Det kan du i princippet gøre ved at tjekke klarheden på øjnene. Er de helt glasklare? Du kan tjekke på slimindholdet. Er den ekstremt slimet? Og så kan man egentlig også se den på den, om den er helt stiv, når vi lige løfter den op. Og der er den egentlig semi. Det er også et rigtig godt friskhedstegn. Den sidste, det er at kigge på gællerne. Det er dem, der sidder herinde bag det. Om de er helt røde. Hvis de begynder at få en lidt grålig farve, så er det også et tegn på, at de ikke er friske. Og det vi så skal til nu, det er at filetere den. Nogle kan godt lide at bruge en fileteringskniv. Jeg foretrækker en udbener. En udbener med de her små luftlameller, som sørger for, at der ikke er noget, der sidder fast på min kniv. Det jeg i princippet starter med, det er at lægge et lille snit her. Så løsner vi selve fileten for dens overkrop. Og så de her, der sidder her. Det markerer egentlig selve rygbenet, som jeg skal følge min kniv ned i. Så ved at lægge et godt snit ned her, finde rygbenet, så kan jeg i lange træk, det er altid vigtigt at arbejde med lange træk, når du fileterer en torsk. Så får du ikke det her grimme kød i sidste ende. Der er egentlig løsnet ud her, så det bliver lidt lettere at følge den langsomt ned her. Lige arbejde mig til sidste stykke ind af her. Til at stå med min torskefilet her. Og så den ene en af. Nu vil jeg vise, hvordan man tager skindet af sådan en torskefilet her. Jeg lægger egentlig bare et lille snit her. Bevæger min kniv op, så den ligger vandret. Og så holder jeg ellers fast her, mens jeg kører stille og roligt. Helt vejen ned. Og så her på den her side her, der var altid ligge nogle små ben. Den kan vi bare lige lægge et lille ned her. Ret vores finde til en smule. Sådan. Et stykke torskefilet vil være velegnet til vores kære nytårstorsk, som alle familier er glade for, samt oksemørbrænden. Vi vælger derfor i dag at lave et udklip til nytårstorsken, så folk derhjemme ved, hvordan man fileterer en torsk.